til en sidste test på fredag mod Vendsyssel, ligakonkurrenter. Hvad forventer vi sådan, når det nu er en konkurrent, vi skal møde her lige inden sæsonstart? Ja, men ikke i forhold til det så meget. Altså, det to af de tre andre, vi har haft, er også mod konkurrenter, så det tænker vi ikke er så meget. Altså, vi er glade for at blive matchet mod et hold, der vi vil komme til at kæmpe med, som til fulde kan give os nogle udfordringer, vi skal tænke over i løbet af kampen, men også, at vi kan give dem noget. Så vi glæder os bare til en test mere, hvor vi kan komme ud på den store bane og spille med et resultat og skærpe det lidt mere til. Stadigvæk er det hvad skal man sige, den sidste del af optakten til sæsonen, som kampen ligesom runder af. Så vi vil også have mange folk i spil i den kamp, og stille og roligt begynder vi jo både til træning, men og dreje tingene over mod turneringsstart, og der er kampen selvfølgelig også en del af det. Nu nævner du selv at dreje det hen mod turneringsstart her. Altså det sidste fysiske skal vi lige lægges på, ligesom relationerne også. Vi har jo en rimelig stor udskiftning i truppen. Er det noget, der er realistisk frem til sæsonstart? Det er ikke realistisk, at det sidder og skaber det hele. Men det er da realistisk, at det, der er forberedt, at det bliver fuldført også, og at spillerne har givet en gas, og at vi får fuldført den mission. Men at tro, at det hele så sidder skabet, og at vi i den første kamp er i vores bedste udgave, jamen det håber jeg jo ikke, vi er. Jeg håber, vi er en god udgave, og også en god nok udgave, så vi kan konkurrere med vores modstandere. Det er jo det, vi skal. Men jeg forventer også, at der er nogle ting, der stille og roligt kommer kvæg relationer, nye udskiftninger. Altså det ender med, at der er 9 spillere, der har forladt os, og 7-8, måske 9 stykker, der er med os i de første turneringskampe. Og derfor er det jo nævnt at tro, at vi på 4 uger kan trylle. Vi kan gøre rigtig meget, og det har vi forberedt os rigtig godt til. Jeg synes, spillerne har taget det op, godt op, givet den gas på de positioner og de relationer, de nu skulle. Og derfor glæder vi os også bare til at få den sidste kamp på, så vi kan stå så godt som muligt. Altså en ting som standardsituationer er jo slet ikke kigget på. Der vil være mange delelementer i spillet, i vores pres eller opbygningsspil, der ikke er delte omstillinger. Der er mange paletter. Hvis man tror, man på 4 uger kan tage hele paletten på og bringe ned over næsten en halv ny trup, jamen så tror jeg, man gør fejl. Så det er noget med at lade tingene komme lidt, gå i dybden med nogle ting, men heller ikke for mange. Man kan ikke rumme det hele. Så der er nogle af spillerne, der vil have nogle spørgsmål, når vi kommer ind i turneringen, som vi først finder ud af det efterhånden. Men jeg tror, vi kommer til at stå rigtig godt som enhed, og det har indtil videre træningskampen jo vist, at vores baser, vores fundament, den har vi bare fortsat med fra sidste sæson, så det er jeg virkelig glad for.